Hej, det her er en hurtig video om, hvordan man kan lave små videoer inden fra SketchUp. Og i første omgang, så har jeg egentlig kun tænkt mig at lave videoer, som fungerer, altså animerede videoer inden fra jeres SketchUp-scene. Så frem de kunne tænke jer at lave videoer inden fra V-Ray for eksempel, så er det lidt en anden sag. Men til at starte med inde i SketchUp, der kan man i hvert fald sagtens gøre det. Det er egentlig relativt simpelt. Jeg har lavet sådan en mock-up scene her, bare lige for at vise jer nogle af de ting, der er. Og I kan se, at jeg har for eksempel et tag, som er et element, der er lavet som kruse, så jeg kan tænde og slukke for den. Jeg har også sådan et snit her, jeg kan tænde og slukke for. Så se, dobbeltklikker lige på den gang. Sådan der, så er det tændt og slukket. Og nu skal jeg så have lavet nogle scener. Det gør jeg ved at gå op i Windows, og så siger jeg Scenes, og nu tilføjer jeg så nogle scener her. Og det første jeg egentlig godt kunne tænke mig her, det var sådan et overblik over mit projekt her, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det skulle være aksonometrisk. Så der vil jeg lige gå ind her, og så vil jeg sige Camera, sætte det her til at være Parallel Projection. Så er det sådan en plan her, hvor man kan se alting på, og jeg trykker lige på plus en gang, så siger vi Create Scene. Og det I kan se her, det er, at den siger noget omkring style, så det hvis man har ændret på styles undervejs, så vil den sige, at man kan få lov til at lave en ny style. Man kan faktisk skifte style fra scene til scene. Men jeg siger Create Scene. Så vil jeg gerne lave et nyt kameravinkel, og her kunne jeg godt tænke mig at dykke lidt ned i den her, og jeg kunne egentlig godt tænke mig at se sådan en scene, hvor man kigger ind i her, og nu vil jeg lige slå det her til igen. Jeg vil lige slå den her til, der hedder View, og så skal vi have slået hvor er den nu henne? Camera Perspective til. Og nu vil jeg egentlig gerne lige også have slået noget lys til i den her scene, så jeg tager lige og siger View Shadows. Så kommer der sådan lidt lys på, og så bliver det lidt nemmere at se, hvad der sker herinde. Så vil jeg zoome ned i min model, og det vil jeg gøre ved at bruge det her værktøj, som er sådan et værktøj, der stiller mig ned i en bestemt øjenhøjde. I kan huske, at jeg sat offset-højden her. Så klikker jeg ned her, og nu står jeg i den her højde. Hvis jeg nu gerne vil rykke mig lidt tilbage, så skal jeg bruge det her værktøj, og så kan jeg ligesom bevæge mig tilbage. Man kan se lige nu, der vil den ikke gå længere tilbage, fordi der er faktisk en væg her. Så hvis jeg nu trykker på den her, så kan jeg højst sandsynligt godt få lov til at bevæge mig længere tilbage. Nå, det kan jeg ikke. Hvis jeg gerne vil placere mig, så jeg kan se det her rum her for eksempel, så kunne det godt være, at jeg gerne vil have, at så laver jeg lige sådan hurtigt sådan et plan herude. Jeg slår lige den der fra igen en gang, fordi problemet er, at den der, jeg vil gerne have, at mit kamera skal stå herude i stedet for. Så nu tager jeg lige igen og gør det samme, sætter mit kamera ned, men nu vil jeg sætte det her udenfor, sådan her. Og så vil jeg tænde for den her igen, sådan der. Og nu kan I se, nu kan jeg se min rum her, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at der skulle være et tag på igen. Så sætter vi lige et roof på, og så får jeg sådan en idé om, hvordan det her rum det ser ud hver for sig. Og jeg kan stadigvæk selvfølgelig bevæge mig her. Jeg kan bevæge mig til siden her og få det til at være mere centreret, hvis jeg vil det. Jeg kan også bevæge mig tættere på. Og nu laver jeg egentlig bare lige en ny scene her. Så den her scene. Det der er værd at lægge mærke til her, det er, at når jeg laver den her scene, hvis jeg lige klikker hernede på den her trækker ud her, så kan I faktisk se, jeg skal lige klikke på den her, så kan I se, at når man laver en scene, så gemmer man alle de her ting, og man kan sådan set slå fra og sige, at man vil gemme sådan noget som for eksempel kamerapositionen, og hvad der er tændt og slukket og sådan noget. Men i det her tilfælde, der vil jeg gerne have det her.
Og nu kan I se her, at hvis jeg skifter mellem de her to, så vil den skifte mellem de her to forskellige indstillinger. Nu kunne jeg godt tænke mig, at det næste view hernede, det skal igen være herindefra, men jeg kunne godt tænke mig at få noget af det der lys med, så nu vil jeg lave en scene, hvor jeg tager lige min scene og følger dem igen her, og min outliner, og så tænder jeg lige for det hele igen, slår det her snit fra, og så slukker jeg lige for det her roof, og så vil jeg placere mig ned her, og igen kunne jeg godt tænke mig at placere mig ned, så jeg får noget i en kamerahøjde her. Så jeg kan godt tænke mig at vise, hvordan det her view ser ud, for eksempel herfra. Så laver jeg lige en scene der. Jeg vil igen prøve at se, om jeg kan bevæge mig rundt i det her scene her. Jeg tager lige og klikker på øjet her, fordi så kan jeg med at beholde den samme øjenhøjde stadig se, hvordan for eksempel det ser ud der, hvor jeg kom fra, eller et eller andet. Jeg tager lige den her og siger et eller andet sted herover. Sådan her. Og så laver jeg lige jeg går lige herhen. Så laver vi lige sådan en, hvor man kan sådan se rundt her. Og jeg tror, så prøver jeg at gå derhen. Og lige dreje mig rundt. Og så jeg lige prøve at se, om jeg kan komme tilbage her igen. Og så laver jeg lige en ny scene. Så nu har jeg fået lavet de her 4 scener, og hvis jeg kigger på de her så kan I se, at der er faktisk en lille tag heroppe, der hedder Include in Animation. Og det vil sige, at hvis nu at jeg vil afspille det her som en animation, så er de her scener inkluderet i den animation. Det behøver ikke at være. Det kan godt være, at man har nogle scener, man ikke har lyst til at skal være med, men fordi man har brugt dem til et eller andet. Men nu kan man så gå op i File, Export, og så kan man sige Export Animation. Og hvis jeg lige siger, det her ind, så kan I se, at jeg kan sende det som en forskellige opløsninger. Jeg kan skifte frameraten. Jeg kan få loopet her. Og de her ting her, alle de her ting er noget, jeg kan stille på. Men det behøves jeg egentlig ikke. I kan bare eksportere den, som den er. Som udgangspunkt så en MP4 er et videoformat. Så jeg kalder den lige her, og jeg lægger den på min desktop. Og så kalder vi den lige for Presentation Export. Nu eksporterer den så animationen, og den har fra starten af sagt, hvor mange scener den skal bruge til hver af de her. Det kan vi gå ind og stille på også lige om lidt. Men det her det er bare så, I lige kan se sådan grundlæggende set, hvad princippet er her i at få tingene ud som en film. Så hvis jeg nu går ud på min desktop her, skrivebord, så ligger den simpelthen her som en film. Og der var nogle forskellige settings her, som jeg måske ikke var interesseret i, men det var i hvert fald starten på at få en film her. Det næste, jeg lige kan gå ind og gøre her, det er, at jeg kan sige, jeg går ind og stille mine indstillinger. Det vil jeg gøre lige om 2 sekunder. Jeg skal lige øjeblik. Så nu har jeg fået lavet min lille film her, og nu kan jeg måske lige optimere på nogle ting undervejs. Dels så kunne det jo godt være, at jeg vil ændre lidt på en scene for eksempel. Lad os sige, at den her for eksempel vil jeg gerne have, at den skulle have en lidt anden vinkel. Så kan jeg gå ind igen og vælge mit
kameraværktøj og sige, at vi skal lige være lidt der, og måske så skal vi lige i virkeligheden herover stå, og så kunne jeg godt lige tænke mig, at vi kiggede sådan lidt og så ham der. I kan se, at den er ikke opdateret herover endnu, men hvis jeg nu klikker på den her knap, så opdater den scenen, og så siger den, vil du opdate alt herinde, både hvad der er visible, og hvad der ikke er visible, og alt muligt, så det vil jeg gerne. Så opdater jeg det. Og nu den scene så den næste scene her. Igen, hvis jeg klikker frem og tilbage, så kan jeg se, hvordan at den skifter mellem dem her. Og den kommer til, fordi den går ud fra den her scene, og indtil den her kommer den til at klikke lidt. Det kan jeg godt undgå ved at lade være med at tænde for den her. Jeg kunne for eksempel gå ind og sige, den her, der skal den der stadig være tændt, fordi, og måske så skal det her roof være tændt. Så får jeg sådan en lidt anderledes ting herinde, og så siger jeg lige update, sådan der. Og i virkeligheden er det lidt fjollet nu her, fordi jeg begynder faktisk at sidde og update i forhold til den her video. Men man kan sige, at de her ting med at optimere her, de kan alle sammen hjælpe mig til at finde ud af, hvordan jeg skal få den ud. Det næste selvfølgelig, det er, at jeg skal lige ind, og så skal jeg finde ud af, hvis jeg nu går ind i den, der hedder, se, hvor var det, edit, settings, nej, camera, jo, under view, der er der en under animation, der er der en, hvor jeg kan sige, jeg kan både sige play min animation, så skulle jeg gerne kunne se, hvordan den ser ud. Der får jeg at se, hvordan den her animation den ser ud. Og den vil jeg så lige slå fra igen. Se den der play-knap der. Jeg tror lige, at jeg stopper den her. Så er den nemlig. Så er den der. Der er min play. Og play buttons, dem har jeg sat op her, så der kan jeg tænde og slukke for min video. Hvis nu ikke I kan finde dem her, så kan jeg altid se Customize Toolbar, og så er det de her Stop Animation og Play, som man kan placere ind. Done. Så nu har jeg hvad skal man sige, basen til det her. Nu vil jeg gerne lige have den lavet som video igen. Så vi siger Export, Animation, og den her gang, der kunne jeg godt tænke mig at lige gøre ned af de her options og sige, jamen, nu sætter jeg den lige til at sende den som en fuld opløsning i stedet for, så får jeg en lidt større video. Og så kunne jeg godt tænke mig at ændre på nogle ting. Jeg kunne godt tænke mig at gøre, at den for eksempel var længere også. Det kan jeg ikke komme til at gøre herinde, der skulle jeg faktisk ind i den anden igen. Så det jeg gør her, det er, at jeg vil sige loop to starting scene, den vil jeg lige slå fra. Det er der, hvor den ender med at ende tilbage i den her. Den vil jeg slå fra. Og så vil jeg gå ind i window, nej, det var, skal vi sige cancel her, så jeg kommer ind under camera, window, let's see, where was it? View, animation, og så tager jeg lige den, der hedder settings her. Og der kan jeg nemlig få lov til at se, det er en den, der hedder model info, der kan jeg få lov til at sætte nogle ting. Jeg kan blandt andet gå ind og sige, hvor lang tid skal den lave de her transitions mellem scenerne, og hvor lang tid skal de så tage. Så nu sætter jeg dem til at være 2 i stedet for eksempel, så bliver den længere. Og så sætter jeg lige den her til at være, den holder jeg lige fast i lad os sige 2 sekunder også. Så vælger den lige 2 sekunder hver af dem. Så kan jeg gå hen og sige
fade. Det er sådan noget med, hvad den viser. Jeg kan gå ind og tage nogle, sige, hvad den skal gemme den som. Jeg kan sige sådan noget som rendering, hvordan den forholder sig til teksturer og sådan noget. Jeg kan forholde sig til en masse andre ting. Men som udgangspunkt, så er det egentlig den her animation til at starte med, som vi skal forholde os til. Så lukker jeg lige for den igen. Og nu sætter jeg den så til at sige export animation. Og så kalder vi den lige noget Retail Presentation 2. Export. Og nu tager den en lille bit smule længere om at rendere, fordi at nu laver den hver enkelt billede større. Så nu forhåbentlig her, så kommer vi dertil, hvor I kan se, hvordan den her video den kommer til at se ud. Vi lader den lige køre færdig her. Og fordi jeg har sat den til at vente længere, og 24 billeder per sekund, så er den selvfølgelig også flere frames her. Så derfor tager den lidt længere tid om at rendere. Men nu er den færdig, så går vi lige ud og kigger, ser hvordan den ser ud. Og det var den her Retail Presentation 2. Og det var sådan set det. Sådan kan man lave en video inden fra SketchUp. Hvis I vil se, så kan man kan sagtens lave yderligere detaljer og små tips og tricks til, hvordan man kan få ting til at forsvinde og komme ind på scenerne, blandt andet ved at lade dem være synlige eller ikke synlige. Men det vil jeg lade jer selv prøve at finde ud af. Tak for den her gang.